I 1807 blev Vor Frue Kirke brugt som et sigtekorn mod de engelske morder, fordi at det var den højeste bygning i København. Den nuværende Vor Frue Kirke er blevet opført af C.F. Hansen. Han renoverede Vor Frue Kirke efter København-bombardementet. I dag er Vimmelskaftet en del af Strøget i København. Vimmelskaftet er en anden betegnelse for Borsving. Hendes familie søgte tilflugt her på Kongens Nytorv for de engelske tropper. Normalt boede de i Helsingør. Sofie og hendes familie var på besøg hos Sofies søster, der boede her på Pilestræde nummer 35. Da Københavnsbombardement begyndte, der blev de bange for at bo på 3. etage, og derfor blev de nødt til at finde ned. Da Københavnsbombardement begyndte, så kom flere og flere mennesker ind. Sidst var 18 mennesker i et meget lille soveværelse. Bomberne begyndte at falde ned over det hus, som de var i. Til sidst flygtede en familie over til hendes bror, og der tilbragte så til sidst der Københavnsbombardement. Pilestræde blev skånet ved både bybranden i 1995 samt Københavnsbombardement i 1807. Sofie og nogle af fra hendes familie og nogle andre byggere, medborgere, de søgte tilflugt på Kvæsthusgade, fordi der faldt mindre bomber, og Sofies bror havde også et hus her. Og man kan stadig se den butik eller gården, som hans bror ejede. Efter nogle dage, efter de havde sovet den 5. dag, der var det helt roligt. Og der kunne de se, at den danske flåde var blevet overtaget af englænderne. Der var engelske officerer og soldater på Danmarks flåde. Og man kunne også se alle de frembyggede skibe, dem der var skulle til at komme i flåden. De blev også smadret af englænderne, for at man ikke kunne ruste op en gang til, for måske at vinde sin egen skib tilbage og gå i krig mod England. Kvæsthusgade er kendt, fordi at der var mange civile, der trængte over siden bombningen af København. Der var ikke særlig mange bomber, der faldt ned derovre, og der var også et hospital for syge og dårlige. Allerede i 1807 lå Københavns største hotel her, Hotel d'Angleterre. Efter det blev ombygget efter Københavns bombardement, så var det ikke særlig populært, fordi at Hotel d'Angleterre betyder Hotel England. Ja, det. Under Københavns bombardement i 1807 var militærbasen på Hotel d'Angleterre. Herfra styrede general Ernst Thiemann Københavns forsvar.